Hej og velkommen til Filmshowet. I dag er jeg taget til Aarhus for at undersøge noget om forbrug og identitet. Jeg regner med at finde noget meget relevant, da Aarhus er Danmarks anden største by. Vi ses derude. Så er vi nede hen til strået. Nu handler det bare om at finde nogle mennesker. Ja, nu står vi her med to drenge, som hedder... Mads og Nikolaj. Mads og Nikolaj. Vi vil lige stille nogle spørgsmål. Vi står her med Rebecca og Lina. Tænker I meget på, hvad andre tænker om sådan jeres tøjstil? Ikke specielt. Nej, det er ikke så meget. Måske. Ja, både og. Altså, man vil jo gerne se pænt ud, så andre også synes det. Det skal også være noget, man selv gider gå i. Ja. Hvad synes I om kopivarer og fake ting? Det er ikke rigtig noget imod, så længe det holder. Ja, det samme. Noget kopivarer. Jeg ved det ikke. Jeg synes ikke, det er så fedt. Jeg synes, man skal gå, hvis man går og køber noget, der er sådan dyre, så er det vel også fordi, det er sådan en god kvalitet. Så skal man ikke bare kunne købe under mærket. Ja. Vil I selv sige, I er med på moden? Det ved jeg ikke rigtigt. Det har jeg ingen idé om. Nej, I ved ikke rigtigt, hvad der er med gerne. Nej. Vi står her sammen med Canadien. Unik vs. Mainstream. Det ved jeg ikke. Så jeg er sådan lidt, hvad folk vil. Hvad vil du sige? Ja, jeg tror bare, det er lidt, hvad man selv gerne vil gå i. Det tror jeg bare lidt, hvad man vil. Så skulle det helt sikkert være unikt. Hvis I selv skulle vælge, hvad I ville gå i resten af livet, skulle det så være mainstream eller genbrug? Genbrug. Der kan man finde noget pænt. Ja, nok også genbrug faktisk. Okay. Ja. Tak for det. Sammen med Trine. Kan du bedst lide sådan genbrug, eller skal det være meget nyt? Ja. Jeg kan bedst lide det. Vi står her sammen med Katrine, Emma, og vi vil lige stille nogle spørgsmål. Først og fremmest, har I et yndlingsmærke? Er tøj? Tøjmærke, ja. Nej, egentlig ikke. Kan I bedst lide sådan nyt tøj eller genbrug? Genbrug. Begge dele. Ja, jeg er også begge dele. Kan I vælge egentlig? Nyt tøj. Ja, også. Er du mere sådan mest til luksusmærker, eller må det godt være sådan lidt budget? Jamen det må godt være budget. Jeg er også til luksus. Jeg er til begge dele. Tænker du sådan meget over, hvad andre tænker om din stil? Ja, det tror jeg, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja. Jeg tænker da lidt over den, men jeg synes, jeg har min egen stil. Jeg tænker ikke så meget over den. Hvor mange penge bruger du cirka en måned på tøj? Jeg bruger ikke så mange penge. Jeg bruger nok